Godmorgen alle sammen, og velkommen til dagens affaldsindsamling her i Coop. Det er simpelthen forrygende at se, at der er så mange mennesker, der har haft lyst til at stå så tidligt op, og i forvejen 10 mindre søvn, det er beundringsværdigt. Der er kaffe, der er juice til ungerne, og der vil være rundstykker hårdt. Der er noget ost og marmelade og noget pålægschokolade, tror jeg faktisk også, som vores lokale handlende er ved så flinke at sponsorere. KKIC her giver kaffe. Så vil Claus, det er vores rutemester, han har sådan nogle rutekort, at I får udleveret. I bestemmer selv, hvor mange vil I gå sammen. Og så har vi nogle tænger her, I kan få til hjælp. I får nogle sække med. Danmarks Naturfredningsforening, de har haft sådan nogle fokusområder i år. Det er dåser i naturen, og det er cigaretskod. Der er ved at blive lavet rigtig mange undersøgelser omkring, hvor meget forurener cigaretskod egentlig. Og nu vil man prøve i år at tælle, hvor mange at de egentlig kan få samlet. Så I får udleveret nogle små poser også. Hvis I så vil tage cigaretskod i de poser, så prøver vi at se, og vi tæller dem, og så er vi faktisk med i en konkurrence, at Coop kan vinde et eller andet beløb. Det kunne vi jo så være heldige. Når vi kommer tilbage efter affaldsindsamling, så vil der være nogle sandwich til os og noget at drikke. Og når vi er færdige her, så får alle udleveret en billet, og så kan de ned i Coop Steakhouse senere på dagen gå ned og indløse det til burger. Men jeg håber, at vi får lige et par hyggelige timer, og det gør en forskel, så Coop blomstrer, og det bliver et bedre sted at være. Så god søndag! I dag er det den 31. marts, og der er stor affaldsindsamlingsdag over hele landet. Og det gælder selvfølgelig også i Coop. Så nu er vi gået over for at se, om der er kommet nogen. Og det er der. Det må man sige. Lad os lige høre jer to, der har stået for det her projekt. Hvad havde I forventet? Altså, da vi havde gjort op efter sidste år, hvor vi syntes, at det var en succes, da vi startede, og der var vi 36, så var vi lidt optimistiske i år og tænkte, hvis nu vi kan samle 60, så var det virkelig et succeskriterie. Og lige inden at folk begav sig ud på ruterne, der talte vi faktisk op, der var over 100. Så det er jo helt forrygende. Ja. Men der har også været meget i medierne om affald og miljø her på det seneste. Ja, det har der, og det er jo sørgeligt, kan man sige, at det er nødvendigt, at man skal have indsamlingsdage. Men med det her, man sætter i gang nu her, kan vi da håbe på, at folk får øjnene op for, at vi skal ikke smide ting ud i naturen, vi kan samle op igen. Ikke? Ja. Sidste år, der tror jeg, der var indsamlet omkring 50-60 sække. Ja. Så jeg håber, vi slår rekorden i år med færre, ja. Selvom vi har udvidet vores område. Vi dækker faktisk hele Coop i år med alle de mennesker, der er kommet. Så desværre er det nødvendigt, ikke? Ja, du stod faktisk og sagde lige før, at det ville være rart, hvis der ikke var ret meget i poserne. Men så havde du været ude at cykle en tur. Nej, det var sidste år, jeg gjorde det. Nå. Netop for at finde ud af, jamen, hvor er det. Fordi indfaldsvejen, vi vidste ikke, hvor mange der kom sidste år. Så derfor tog jeg en cykeltur sidste år for at finde ud af vores indfaldsvej. Det er jo så Kalørvejen og Rugårdsvej og Sandvadsgyden osv. Ja. Og der lå et hav af affald. Det har jeg gjort i år. Jeg har sådan, når jeg har gået rundt eller cyklet lidt rundt, så har jeg set, at der er blevet mindre og mindre. Og jeg tror også, det skyldes, at folk er blevet mere bevidste om det, og vi har her i Coop har vi jo en Facebook-gruppe. Åbenbart, når vi skal ud og gå, så tager vi en pose med og samler affald, og det er jo meget, meget flot. Ja, ja, det er jo dejligt. Ja. Vi har faktisk flere grupper, der går herude nu. Det er sådan spredt sig lidt som ringe i vandet. Og så på baggrund af den her indsamling i år, at vi vil lave, der har vi faktisk fået ud af at forene det. Vi har jo et overordnet projekt i Coop, der hedder Coop Blomstrer, hvis formål er, at det skal være et pænere sted, og vi skal komme hinanden ved på tværs af generationer og kulturelle og sociale forskelle. Og der har lokalrådet faktisk i år haft søgt nogle penge i en generationspulje ved kommunen og været heldig og få en portion penge. Og det har faktisk gjort, at vi har kunne kombinere det i år med at tilbyde også noget forplejning og noget mad bagefter, sådan så man faktisk også får et socialt arrangement ud af det, og forhåbentlig måske også laver noget netværk. Det kan jo være til alle mulige andre ting også, end lige affald. Men det, at man mødes i Coop, det er faktisk det, der betyder rigtig meget. Ja. Og som du siger, så var der en meget stor spredning i alderen. Meget, altså de er jo kommet lige fra barnevognsalderen, og så til
Ja, vores oldeforældre. Det er jo fantastisk. Ja, det er det. Det faktisk. Synes jeg. Det er dejligt at se, og det er dejligt at se, at der også er gengangere. Ja, det er det. Men hvad så fremover? Det, der håber vi bare på, at der kommer flere og flere til den her dag. Ja, altså vi har jo lavet det som nu en fast tradition. Vi vil gøre det hver år. Vi kan så håbe, at der bliver mindre og mindre, at det måske kun er et kvarter, eller ikke, Claus? Jo, eller man kan gå rundt og kigge på for eksempel kantstenen, ikke? Altså det, hvad der ligger der, det er affald, som ikke bliver samlet om. Ikke? Det var så også en mulighed, et større projekt måske. Men alt har jo ret, når man skal samle sammen, når man skal gøre rent efter sig, eller også efter de andre. Ikke? Ja. Så det er måske også en mulighed, men selvfølgelig, hvis der bliver mindre og mindre at samle i sækkene, jamen, så er måske andre alternativer, man kan sætte i gang. Ikke? Så det kan måske være en af mulighederne. Jeg synes, det var fint det der med, at man fik en særlig pose til cigaretskod i år. Det er faktisk Danmarks Naturfredningsforening, der hver år sætter fokus på et eller andet. Og i år har det faktisk været cigaretskod og det her med metaldåser, som er et rigtig, rigtig stort problem i naturen. Og det vil man gerne prøve at have sådan lidt et overblik over. Og indtil nu, hele den forløbende uge, har der jo været skoleindsamling. Og der har man jo faktisk set, at der har været et utroligt stort antal, både dåser og cigaretskod. Og det er jo beskæmmende. Man laver nogle undersøgelser lige i øjeblikket, hvad cigaretskod blandt andet gør. Og en ting ved man jo, at det er skadeligt for dyrene. Der er fuglene, der kan sluge det. Og. Så nu prøver vi i hvert fald at se, om vi ikke kan gøre en forskel herude. Ja, og dåserne, de forsvinder jo ikke. De kan jo ligge derude i. Desværre. Altså dåser og tobaksskodderne eksempelvis, eller filteret, det er jo utroligt lang tid, om at blive nedbrudt. Ikke? Så ærgerligt. Ja. Så kan det være, at det er en fordel, at tobaksindustrien begynder at lave uden filter, så bliver det måske formulet lidt hurtigere. Men ellers så skal man kan ikke forbyde det selvfølgelig, men det er lidt ærgerligt, at man skal ud og samle op efter dem. Ja. Men vi kan jo godt være sådan nogle dukse her i Danmark, men der er jo masser af forurening i andre lande. Så. Ja, det er jo et paradoks, kan man sige, at vi, når jeg tænker netop med luftforurening, ikke? Altså ser andre lande, som er meget forurenet, så skal vi bruge endnu flere kalorier her for at nedbringe vores CO2-udslip. Ikke? Ja. Så det er, at man skal bruge penge i et andet land, det gør man, fordi det er jo globalt, man har problemet, ikke? Så det er jo ikke kun lige her i Danmark. Ikke? Men det, vi så kan håbe, det er, at nu der kommer en masse stærekasser, hvis jeg lige fortæller det med rundt omkring, og kunne man så gøre det, at de politivogne, der bliver i overskud, kan man måske sætte politiet ud og samle affald og kontrollere, om der kommer noget affald af dem, der kører bil forbi og smider ud af vinduet. Det er måske en mulighed og en lille hæng til politiet her. Ja. Det kan være, der kommer en ekstra indsigt til dem jo. Ja, det ville være rigtig fint. Det ville være lækkert. Ja, det ville være lækkert. Når nu de kommer tilbage, så er der nogen, der skal ud og hente de store sække med affald. Og hvad sker der så med dem? Jamen, når nu er vi færdige, så har vi jo sagt, at dem, hvor der får fyldt rigtig meget op i sækken, hvis vi har sådan nogle sække, dem skal de lade stå, dem skal de selvfølgelig ikke slæbe rundt med. De bliver samlet op, og så tager lokalrådet sig af at få dem fragtet ind til genbrugsstationen, hvor det så bliver afleveret under kontrollerede former. Ja. Men, samtidig så tæller vi faktisk, eller vejer det, og så indberetter vi til Danmarks Naturfredningsforening. Og det er sådan en national konkurrence, der er, hvem kan få samlet mest affald. Og det kan også for nogen virke motiverende. Og sidste år var vi faktisk en af dem, der fik samlet mest i forhold til det antal, vi var. Så det var faktisk rigtig, rigtig flot. Er det så også det, man gør ved poserne med cigaretskod? Vejer man dem? Dem tæller man. Ej, skal jeg helt ud og tælle dem? Så nu kunne det være godt med sådan en matematikklasse, hvor matematik i praksis. Men ja, vi skal faktisk stille dem. Det er derfor, de har fået de her separate poser. Så det går der lidt tid med efterfølgende. Det er da ikke så rart et arbejde. Nej, men på den anden side, så får vi ligesom kortlagt, hvor stort er problemet så, som de nu påpeger. Ja. Og en ting, når vi kigger rundt her, det er jo ikke bare i Coop, det er jo alle steder, vi fattes, så er det jo faktisk et problem. Ja. Også selvom der er askebær og affaldsspande rundt omkring. Så nu må vi se. Ja. Og når de kommer tilbage, skal de altså have sandwich og en øl eller sodavand? Eller hvad? De får faktisk nu her, når de kommer tilbage, så får de noget at drikke, og så får de faktisk også sandwich. Og så er det faktisk meningen, at dem, der har brugt dagen her, og det er der mange familier, der har,
der med, i samarbejde med den lokale restaurant, der var det faktisk blevet udleveret billetter, så de kan komme ned og hente burger til aften. Det var da en vild gestus fra burgerrestauranten der. Hvad er det for en? Jamen, det er ned fra Coop Steakhouse, der er i samarbejde med os, de her midler, vi har fået, men også er de her sponsoreret. Men vi har faktisk været igen i år fantastisk heldige i vores lokale handlende. Bageren har givet rundstykker, er der engang. Vi har jo fået juice og frugt, og vi har fået øl og vand og smør og marmelade sponsoreret fra de lokale handle. Han har Meny og Netto og Fakta. Det er jo flot. Ja. Så selvom det er en affaldsindsamlingsdag, så er det på en måde også en festdag? Ja, ja, det kan man godt sige, det er. Ja. Men det kan være, at vi har undværet begge dele, hvis der nu har været rent. Ikke? Men, men omvendt, som Malene siger, det samler nogle mennesker, og man får nogle grupper til at samarbejde omkring nogle ting, og det tror jeg er en rigtig god ting. Det kan være, det er den her win-win-situation, vi har ude af det her. Ikke? Og vejret er godt, det er bare lidt koldt. Jamen, så skal man arbejde lidt hårdere, så det passer også fint. Jo. Ja, det er flot. Ja. Tak skal I have. Ja. Selv tak. Hej. Må vi lige snakke med jer 2 minutter, selvom I er travlt? Ja, ja. Ja, det er formæssigt. Nej, I er jo her lige i nærheden af det store butiksareal. Er der noget at finde herovre i buskaget? Ja, det er en lille del. Der er masser. Ja. Det havde jeg set, da jeg cyklede her meget, da der var meget herovre. Ja. Jeg tænkte, det trængte til at blive ruttet op. Ja. Så jeg valgte det kvarter her. Ja, og jeg kan fortælle jer, at I ikke bliver arbejdsløs, for jeg gik ind af en lille sti, der er herhen. Der ligger også en masse affald. Så det er bare om at fortsætte. Ja, må vi se? Må vi se? Har I fundet nogle cigaretskod også? Det er ikke så meget, men lidt har vi. Ja, det er ikke det helt vildt. Det er ikke lige der, hvor de smiger det. Det er nok det over, hvor de står det. Ja. Øldåser, hvad har I fundet noget af? Har I ikke? Vi kigger i hvert fald efter det jo. Ja. Hvad er det mest? Papir og plastik, eller hvad? Det er plastik og... Ja, affald. Ja, plastik faktisk. Og papir. Bonger. Ja, et par bonger har jeg også fundet. Det er ikke noget, folk skal hjem og nærstudere. De smider dem lige her i buskagen. Ja. Ja, det er da flot, at I er kommet her. I bruger lige 2-3 timer på det. Ja, ja. Jeg sagde til manden, at det gør I, det er jeg med til. Jeg har behøvet ikke tænkt det, så... Jamen, det vi har da gerne. Ja. Så det synes jeg, det var fint. Ja. Men det troede jeg faktisk ikke, du ville. Det er jo bare lige et par timer, ikke også? Og så gør man gavn. Vi har også gjort det sidste år, men det var konfirmationssøndag jo. Ja. Ja. Og lige nu kan man se skidtet. Det kan man jo ikke om nogle få måneder. Nej, det er rigtigt. Og så bliver det bare gravet ned, kommer længere ned i alt andet. Det kunne vi jo se, fordi der er meget af det gamle, der ligger her også. Ja, det kan man godt se. Ja, det kan man faktisk. Jeg tror ikke, det har været rullet op. Det tror jeg. Mange år herinde i hvert fald. Nej. Godt. Og du har fået sådan en... Er den god? Ja, den er god. Ja, den er lidt lang, men vi skal faktisk være en, der skal holde posen, og så en, der skal samle op. Ja, men det... Ved du, for det er ikke til at stå mænd og så putte den ene pose. Nej. Så det plæser rundt. Ja, prøv lige at lade os se, hvordan den virker. Ja, vi må lige vire på mand. Den er rigtig god. Vi kan også have 2 dænger gange, hvis vi er dygtige. Ja. Det var vi jo. Hold da op. Nå, jamen, ja, vi vil ikke forstyrre jer mere. Men det er bare... Tak skal du have. Der er en pus her. Har du været med til affaldsindsamling før? Det ved du ikke det? Det har du ikke. Det har du ikke. Har du fundet noget? Mm. Jeg har fundet masser af det. Må se, hvad er det? Dåser og plastik og blikpapir, masser af cigaretskodder. Og hvor er de henne? Dem har vi over i den anden pose. Lå de bare her? Mhm. Og også andre steder. Og du har heller ikke prøvet det her før? Nej. Har du samlet noget op, eller har du bare kigget på, at din mor har gjort det? Nej, jeg har samlet noget op. Ej, du har beskidt handsker? Ja. Ja, nu kan jeg se, at du har faktisk lavet noget. Sikke nogle beskidte handsker. Har du ikke handsker på? Glemte du at tage nogen? Nej, du bruger den der. Du bruger tangen. Må vi se, hvad I har nede i posen? Ud over alt det cigarette. Flamingo og papir og plastikstrips og masser fra nytår. Er det sådan, at når I en dag står med noget skrald i hånden, så tænker I, puha, det skal jeg ikke lige smide. Det vil jeg putte i skraldespanden. Har I lært noget af det her? Ja.
Har du også? Mm. Vil I sige det til nogle andre også, hvis de er lige ved at smide det? Ja. Men hov, det skal i skraldespanden. Ja. Det synes jeg er rigtig godt, at I er gået med i dag. Var det svært at komme op i morges? Hvad? Ja, for mig. Både jeg skulle ud af benene, og så havde jeg ondt i benene. Og så sagde du, ja, nej, jeg kan ikke lige komme op i dag. Men det skulle du. Ja. Ja. Okay, det er rigtig flot, at I er gået med. Også at jeres mor er gået med. Var det svært at tage den beslutning? Nej, det synes jeg ikke. Det er søndag, og ja, så vi havde ikke noget at lave alligevel, så kan vi lige så godt, og de har godt at komme lidt ud i stedet for at sidde foran deres computer og Playstations. Ja, det er du ret i. Ja. Og nu gør I gør noget godt for hele byen. Ja. Ja. Og hvad med dig? Har du været med før? Nej, jeg har ikke været med før. Og det har du heller ikke. Nej. Men jeg var ikke i tvivl om, at vi skulle det. Jeg sagde også til Mathias, at vi skulle ud og gøre en god gerning i dag. Vi skulle gøre noget godt for vores jordklode. Ja. Jordklode, siger han så. Ja. Ja, det er der, hvor vi bor. Det er den klode, vi bor på jo. Ja. Det er rigtig godt. Ja. Nu må I jo fortsætte. Hvor skal I hen nu? Vi skal op og videre af Rødhølling. Så er der et lille stykke endnu? Ja. Men der er også plads i jeres pose. Der er masser af plads, ja. Tak skal I have. Hvem har fået dig til at stå op her til morgen og gå med? Vil du gerne, eller var det sådan, det skal du? Jeg vil ikke. Men hvad så? Så trænger jeg mig selv. Tvunget jeg mig selv. Tvang du dig selv? Ja. Har du fortrudt? Er det godt nok, det her? Det er godt nok. Har du... Det er sjovt, ikke? Jo, er det sjovt? Hvad har du fået fat i? Papir og... Alt den her, ikke? Prøv at se, står det? Hvad er det? Papir og plastik. Det er da godt nok meget. Hvor er cigaretskåret, ikke? Hvor er cigaretskåret, hen? Der er nogen herinde. Og det her. Er de ikke svære at tage med sådan en tang? Nej. Jeg har ikke brød. Kan man tage et? Jeg kan ikke tage cigaretskåret, ikke? Det er det med hånden, ikke også? Jo. Ja. Det er da faktisk temmelig meget. Ja, det er det. Når du nu ser, hvor meget skrald der er, kunne du så finde på at smide skrald ud i naturen? Nej, faktisk ikke. Nej. Det er rigtig dumt. Du gør, når du kommer til, hvis der kommer noget ud af vinduet i bilen, hvad er det så, vi gør? Stopper op. Ja. Stopper vi op og samler det op. Nå. Jamen, er det jer selv, der har smidt det ud, hvad? Nej. Hvis vi kommer til, at det lige flyver ud af vinduet. Nej, hvis det er en fejl. Ved en fejl. Ja. Så stopper vi op. Ja. Kunne du også finde på at sige det til nogle kammerater, der lige sådan tænker, jeg smider lige det der? Ja. Så vil du sige, lad dig være med det? Ja, faktisk. Det er godt, du har lært at samle op, og at du ikke selv vil smide ud, og at du vil sige det til kammeraterne, at de skal lade være. Ja. Ja. Og hvad med jer? Ja. Er det første gang, I har været med? Ja, det er første gang, jeg er med i hvert fald. Det er første gang, jeg er med, og jeg har så animeret de to til at komme med. Og... Hun har tvunget os. Hende har... Er I også blevet tvunget? Ej, hun er vildt. Ja. Har du været med før? Ja, jeg har været med. Ja, det har men ikke her i Forborg. Nå, ja. Men det er det sjoveste. Det er rigtig sjovt, ja. Ja, jeg synes det. Ja, det er godt. Ja. Det er også det går til et godt formål. Ja, det er det. Mm. Det er for at holde byen ren. Men det er rigtig fint det arbejde, I laver i dag. Ja, tak. Det må vi sige tak for. Ja. Tilbage ved KKIC er traileren nu fyldt op med dagens mange sække affald. Og her står Per med den store pose cigaretskodder. I foyeren samles de mange flittige skidtsamlere til fælles afslutning med sandwich og drikkevarer.